Good message. Love was out to get me. That's the way it seemed. Disappointment haunted all my dreams. And then I saw her face. I'm a believer. And not a trace of doubt in my mind. I'm in love. I'm a believer. I couldn't leave her if I tried. Altså prøv at, hvis det her fortsætter resten af turen, så bliver jeg nødt til at blive indlagt på psykiatrisk vagt. Så bliver du gravid, det du prøver at sige. Det er jo sådan anden på. Jeg har ikke været så for... Ej, stop mig. Jeg tror aldrig, jeg har været så for lejen før, man. Holy shit, man. Jamen bro, kan du ikke rimme mig? Tror du selv svaret med din ja, jeg er virkelig i tvivl om, det er fordi, I skal ligge og gå efter. Ja. Hvad synes du skulle? Så vil jeg gerne beskiføre med andre til næste år. Ja. Det er meget homofobisk. Ja, det er det virkelig. Ja, optager han lige. Jeg kan ikke trække vejret. Oh, fucking mave. Oh my god. Ej, det er krig med det er lort i munden. Fuck min mave, man. Oh my god. Sepp han har væltet 3 nat, da han skulle ud og lukke døren. Så det er simpelthen væltet ned over linjerne. Så nu tager vi en lille en, og så siger vi Nastarovia. Bitches. Nu er han sur. Okay. Det er så han skidt alle vitaminer ned på ham. Jeg har det. Jeg tror jeg vil miste et øje. Øj. Jeg filmer ligesom! Jeg vil nødt til at sige, at vi ikke er dem, der laver mest på den gang her. Dem nede for enden, ikke? Nu bliver kink. Skal jeg gøre plads til det? Jeg gerne. Jeg tror bare ikke, det kan være 2. Jeg var bange for, at vi så tisser mig ihjel. Nej. Takker. Cut the cam. Get out. Og få din klapmas tær væk med en hunde. Asketær. Get out. Jeg har lige lagt en lille klat til dig her på hovedet. Der er noget snack på. Skal du med at ryge? Nej, jeg skal ikke med at ryge. Hvorfor? Fordi jeg skal bare op og ligge ned. Jeg har lige skidt, jeg skal slappe af i 5 minutter. Altså, Jeg har lige skidt min darm ud. ja. Get your ass. Så er du quick, jeg var derovre. Altså, jeg bliver bange. Hvad er du bange for? Stop! Hvorfor? Der kommer du. Udover det hele. Madsen, gå væk. Vi stikker noget op i der lige om lidt. Ja, det ved jeg godt. Så. Lille blop, nu skal du sove. Nu begynder alt det sjove. The days you don't believe when you're lost and afraid to dream, where your heart hurts too deep, put your trust in me before you leave. Oh, just hold on me, 'cause love is all we need, darling. Oh, just hold on me, 'cause love is all we need, darling. Luca! Du er død, yes! Just hold on me, 'cause love is all we need, darling.
could make things good. Cause maybe one day we will be alright, like we always said we could. The days you don't believe, when you're lost and afraid to dream, where your heart hurts too deep, put your trust in me before you leave. Oh, just hold on me, cause love is all we need, darling. Oh, just hold on me, cause love is all we need, darling. Just hold on me, cause love is all we need, darling. Just hold on me, cause love is all we need, darling. Oh, just hold on me, cause love is all we need, darling. Lasse, hvad er der sket? Nej, okay. Nej, Jeg har taget genvejen, det virkede ikke. nej. Kom så langt her. Men jeg synes, Jeg undvig de der træer, du fedt. jeg synes også, det er en god genvej. I forhold til her, hvor der slet ikke er nogen træer. Hey, hvor er Alex? Hvor er han blevet af? Han var lige bagved os. Var han ikke lige bagved os? Den er så godt en det for fedeste party! Nej, det er der mange, der Der kan vi bestille rengøring. Hvad? Har vi bestilt rengøring? Jeg skal rengøring. Perfekt. Hvad er det? Jeg tror ikke, det tæller, hvis du gør. Tipper jeg tabte burgeren. Jeg kan bare dum. 1, 2, 3. Ja, så kan vi godt filme, ikke? Så er det bare pisse sjovt. Så er det bare pisse sjovt lige pludselig. Fun games. Hvis jeg gerne vil maintain min weight, så skal jeg spise 2.400 kalorier om dagen. Fat ikke. Jeg føler bare, at jeg hurtigt kommer op på 2.400 kalorier, når jeg spiser bare sådan en almindelig dag. Du har drukket bajer for 2.400 kalorier i dag. Ja, hvis ikke mere. Der er Max Hamburger, jeg går heller ikke på det. Nej, den er Max Burger. Prøv lige at smage den drik og... Nej! Prøv at stoppe colaen der, stop colaen der. Og så prøv at smage den, den smager godt. Hvad er det, du synes? Hvad? Hvad var det, du synes? Ej, der var lidt mindre rom i sidste gang. Kun en lille smule mindre. Okay. Perfekt. I siger, jeg ikke kan lave en fucking rom og cola. Smag den, siger jeg perfekt. Nå, varme til nu. Hvad siger du? Perfekt. Perfekt. Haber. Bare have Skal jeg lige smage derude? For helvede. Skal jeg lige smage? Ja, den er lige skabet. Den sidder perfekt. Den sidder lige skabet, den der. Oh my fucking bro. Ja. Så bliver jeg sgu pakket, hva'? Du har fået pikket en middagsmål, gør det? Hjem før tid. Det var dødlækkert. Jamen, før tiden. Ja. Det skal vi da. Vi tager afsted til tiden, bare den forkerte tid, hvad vi havde planlagt ud fra jo. Ja, så det er jo ikke før tid, det er jo bare, det er jo til tiden, men det er bare en anden tid, end hvad vi havde, hvad vi troede. Vi har bare regnet med, at vi skulle afsted i overmorgen. Men det bliver jo så bare i morgen i stedet for. Should have done better than this. Please, I'll be strong. I'm finding it hard to resist. So show me what I'm looking for. Save me, I'm lost. Oh Lord, I've been waiting for you. I'll pay
Det kan han sgu ikke.